Vi fortsætter med rejseholdet om lidt. Goddag, Morten Koch. Det er snart mange år siden, vi to har set hinanden. Jeg var på egen, så synes jeg, måtte se indenfor. Og det er vist en god idé, Morten Koch fik. For på Dybdegården er der ægte, lurmærket landmandsidyl, hvor kærligheden og romantikken blomstrer, og alt ville være i skønneste orden, hvis det bare ikke var for ham skurken. De skal passe meget på.